Altså lige væk fra det der gift. This is a disturbing sight, to say the least. Oh. It's hard to differentiate where the organic material ends and the machine begins. Hvad er det der? Win any beauty contest, that's for sure. Hallo folkens, og velkommen tilbage til endnu en fantastisk episode. Her er XCOM Enemy Unknown, det er AP her. Og vi er klar til at skatte for aktivitet på overfladen af vores elskede jordklode. De her forbistrede aliens, de skal... Oh, okay, vi fik lige completed den der research, der kun manglede en dag. Nu kan vi lave Foundry, okay, og vi kan lave en Phoenix Cannon. Begge dele lyder fantastisk godt. Phoenix Cannon, Massive Burst Damage, but Limited Range. Okay, det er intercepterne. De skal tættere på, men de kan levere et ordentligt skudsalve. Okay. Så kan vi lave develop new combat items or improve con items in the foundry. Oh yeah, det skal vi have. Nu skal vi også lige UFO power source. 4 dage, den tager vi. Ja, tak. I'm still having a hard time grasping what it is the aliens are hoping to accomplish here. Vi ved ikke, hvad de vil på jorden, mand. Are they studying us? De flyver bare ned og... Why abduct humans seemingly at random? There must be a pattern that we haven't established yet. Vi mangler power, vi mangler generatorer, vi mangler alt muligt. Vi skal bare have tiden til at gå. Vi er ved at bygge en ny powergenerator. Så må det ikke, det kommer til at gå okay. Vi skal ind i Mission Control. Og så scanner vi for aktiviteter. Uh-oh, der kommer en krypteret meddelelse til os. We are extremely impressed with the oh yeah. Tak. Your recent results were beyond our expectations. Og vi overstiger. Vi får great A, mand. Kan jeg få A plus? Det ved jeg ikke. Okay, 455 money, 3 scientists, 1 engineer. Og det er, hvad vi har klaret siden sidste gang. Activities. Oh yeah, tak. Touch, Commander. Ja. I kan bare ringe til mig, hvis jeg har nogle problemer. Okay, vores Raven, den er ankommet til Nordamerika. Det vil sige, at... Wow. Rolig. Vi har en satellit herover, vi har en Raven klar, og så har vi en på i Europa. Scan for activities. Sådan der. Power source. Okay. Hvad gav den? Illyrium generator available for construction. Jeg ved ikke, hvad en Illyrium generator er, men det lyder fedt. Supply plus 30 power. No! Okay, så skal vi lige tilbage, og så skal vi stoppe den anden. 5 alloys. Beam weapons, man. Masser af beam weapons. I appreciate your efforts to support the research team, Commander. I've already put the new recruits to work in the lab. Okay. Rulle. Power generator. Cancel. Yes. Sorry. Vi skal have en Illyrium generator. Oh nej, vi har ikke nok til det. Okay, det var big time fail, det her. If the aliens were intent on conquering Earth. Ja. Jeg håber ikke, de vil indtage jorden. Hvis de vil det, mand, så smadrer vi dem. Hvad sker der nu? Er vi nede i research? Er det det nye laboratory? Det nye laboratory, der findes, eller hvad? Oh yeah! Nå, vi har ikke tid. Vi skal på mission. Der er nogen, der er blevet bortført. Commander, we're tracking several reported abductions via the hologlobe. Difficult. Nej, det kan vi ikke. Det er for svært for os. Moderate. Mexico, man. Vi skal til Mexico. Den er også difficult. Vi skal til Nigeria. Shit, for 4 scientists her. Jeg tør kun moderate. Okay, hvad er teamet? Var det dem, vi satte sidst, eller er der nogen af dem, der er blevet repareret, eller... Fibervest. Det er vores 2 assaults. Support, medikit, scope, og så har vi... Ja. Sergeant, hvor er... Det er Sergeant MC, mand. Psyche MC er der her. Godt nok. Okay. Lawrence Mission. Vi skal også have navngivet nogle flere nu. Og vi skal passe godt på Psyche MC, mand. Så passe sygt godt på ham. Gud fra, de fleste Pontus-folk, de kan få en person.
Listen up. Ja, vi kan sgu med damerne. Ja, vi kender den her. Vi kender den her, mand. Vi skal bare til Nigeria. Nigeria, here we come. Watch it now. Central, this is Big Sky. Strike team is touching down now. Standing by for this your orders. Big Roger, Big Sky. Sky. Reading you 5x5. Strike 1 has the green light for deployment. Giv, der slutter banen. GT, jeg tror den går den vej der fremad, ikke? Jo, det tror jeg. Okay. Vi skal bare fremad, og så ser vi, hvad der sker. Hvem har vi her? Assault Rifle. Okay. Hvor meget skal vi dashe frem, altså? Skal vi lige tænke os lidt om at dashe i sikkerhed, eller skal vi bare spurte frem? Enemy spotted. Uh-oh. To thin men. Okay. Chavez, hvor er du? Where are you? You are here. Long shot. Lad os prøve at gå ind og se. 71%. Headshot. Go, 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 Chavez. Bye bye. Hun er sød lige at sige farvel, ikke? Okay. MC. Du kan dashe. Skal vi lige være sød ved MC og sætte ham i sikkerhed bag en bil her? Og han kan ikke tage et shot herfra, det kan han ikke. Han kan ikke se ham der, eller hvad? No target, nej. Okay. Så tager vi Lop Song Assault. Hvor meget cover har du der? Ikke særlig meget, ikke særlig meget, ikke særlig meget. Jeg heller ikke se, hvor meget cover. Det ligner, du har fuld cover. Hvis du, du kan ikke dashe der, du kan dashe hertil. Halv. Halv. Long song, du dasher. Take cover. Okay. Så er der Colonel. Åh, det er Colonel. Det er Colonel Saki MC. Han skal over i sikkerhed der. Move it, soldiers. Du går i Overwatch. Hvem var det her så? Det var Madasa. Stakkels Chavez, hun står lidt udsat, men han kan ikke skyde så langt, mand. Han laver lige noget radiokommunikation. Okay, han flægter. Okay. Så tager vi Chavez. Du skal også den her vogn, og det der, du skal herop fra, skal du lede slaget. Og hun kan bare ikke ligge særlig godt gemt der. Vi starter med at tage dig. Måske starter vi bare med at... Screw it, man. Vi tager der fuld dash. Over bag vognen. Sådan der. Okay, så tager vi her. Det er vores rookie. Rookie dasher. Dash. Hvor langt tør vi gå frem? Det er... Bare frem, mand. Og zong! Og så MC. MC, du er i sikkerhed her. Jeg håber, han bliver ved med at stikke af ham der. Det gjorde han. Okay. Så tager vi... Chavez. Chavez, skal du op på den her truck og ligge? Gider du kunne ligge? Du kan i hvert fald sidde derop. Kan du bunker down? Det kan du ikke. Du kan gå i en anden... Og hun kan ikke gå i Overwatch. Hun kan ikke skyde og gå samme tur. Kan du bunker down? Det er ikke så godt, det her. Det er ikke så godt. Det er faktisk overhovedet ikke godt. Vi venter lige med dig. Du kan...
dashe herned. Sådan der. Okay. Så tager vi vores assaultfætter. Mr. Song. Først tager vi ham her, ikke? Det er vores rookie-fætter. Nej, du kan ikke dash så langt. Okay, så må vi sende assault frem med før. Oh shit. Der var en Overwatch-skud der. Ikke flere skud, vel? To i skade. Åh, for søren. Det var ikke godt, det der. Det var ikke godt, det var ikke godt, det var ikke godt. Hvor står der? Okay. Oh shit, så sidder han jo ikke i særlig meget cover her. Kan du tage et skud herfra? Det kan du ikke, vel? Nej. Han kan heller ikke se nogen herfra. Kan dashe. Var det ham, der hoppede derop? Det kan det næsten ikke være, kan det? Okay, hvor er vores supportfætter? MC Assault. Du skal frem af. Og så vores rookie. Du skal endnu mere frem af. Jeg tænker på denne her side af vognen. Uh-oh. Det er også ham deroppe, ikke? Jo. Okay, har vi nogen tilbage? Vi har dig. Look song. Han sidder godt forsvaret deroppe, mand. Du kommer til at stå midt ude af det fri. Men så må du dashe herfra. Ej, noget skidt det her. Han stikker af. Okay, han er poison ham der. Til gengæld kan han se ham derop. Jeg ved ikke, om han tager poison hver tur eller hvad. Lad os lige tjekke Chavez. Hun kan se ham. Okay. Go fix it! Go fix it, Chavez! No! Target's still up. Okay. MC. Saki MC. Nu er det tid, til du træder i karakter. Hvor langt skal du frem, tror du, for at kunne se ham der? Det er dash. Kan vi sætte ham her, tror jeg? Der. Så er Saki. 20%! 20%! Han blev taget ud! Nice. Hvor har vi vores helsemand? Okay. I skal altså lige væk fra det der gift. This is a disturbing sight, to say the least. Oh. It's hard to differentiate where the organic material ends and the machine begins. It's not going to win any beauty contests, that's for sure. Shit. Shit, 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 shit. Det er ikke godt, det her. Kan du dash i sikkerhed bag det der lokum? Og så du må i sikkerhed bag den dør der. Ud af giften i hvert fald. Du har en smuk granat. Det er vores healer, mand. Overwatch. Ej, mand. Hvad er det for nogle monster, de der? Og han tog meget skade, mand. Han fløj væk ham der. What? Okay, det er noget skidt det her.
Rigtig, rigtig, rigtig skidt. Okay, Song. Nu er det nu eller aldrig, vil jeg nok sige. 29%! Der er ikke noget at gøre. Mist! Godt være, at jeg skulle være gået i sikkerhed med dig først. Hvem har vi her? Der. Hun kan ikke rykke og skyde, desværre. Det er virkelig noget skidt, det her. Han kan ramme ham derovre. Har han noget heavy noget, han kan skyde med? Det har han ikke. Han må tage et almindeligt skud. Okay. Næste. Han kan ramme to ham der. Det er Saki MC. 32 på ham. 24 på ham. Okay, Saki. Jeg ved ikke, hvad vi skal gøre. Vi må gå herover med dig. Der. Og så der. 40%. Kom så, Saki. Åh, oh, oh, man, jeg var ved at blive nervøs over det her. Du tager ham der. Sådan der. Og hvad gør hun? Hun kan ikke gå i overvejt, fordi hun står der. Hun må gå herhen. Hun kan ikke skyde samme tur, jo. Dammit, mand. Hunker down. Ja. Okay, nu kommer der altså nogle skud tilbage til os her. Han tog 4 i skade. Au. Han er forgiftet. Heal wounds. Eller tag et skud. Jeg tror, vi starter med Chavez. Okay, Chavez. Så er det nu eller aldrig. 46%! Han skal ned ham der. Nej! Ja, det så jeg godt, tak. Okay. All up to you, Matassa. Okay, og du skal heale en eller anden, og det kunne være for eksempel være dig selv. Sådan der, jeg spray lidt på dig, ja. Og Song, han er forgiftet. Du må gå i Overwatch. Saki MC, ind bag bilen. Overwatch til dig. Jeg tror, vi mangler en thin man. Et eller andet sted. Okay. Så skal vi fremad, folkens. Hvem har noget liv? 1, 2, 3, 4, 5. Vi bliver nødt til at... han har en smoke grenade. Vi bliver nødt til at sende Saki frem. Okay. Der er slet ikke noget at gemme sig. Der er noget sten dernede. Saki, du går i overwatch her. Madessa. Så står en der, så er vi døde. Der kan du gå til, faktisk. Og stadig skyde. Nu skal vi have Chavez, skal godt fremad. Lad os dash ind over bag bilen her. Sådan der. Madessa, du bliver stående. Du løber frem der. Tager en gang Overwatch. Song. Jeg tror også, vi skal have dig frem der. Og en gang Overwatch til dig også. Lad os se, hvor vi får nogle lyde fra. Hvis vi får nogle lyde overhovedet.
deroppe. Ej, nej. Det gør mig altså virkelig spooky bange, det her. Jeg ved godt, det plejer vi kan gøre, men jeg tror så lige, vi tager et safe game for en sikkerheds skyld. Sådan der. Okay. Okay, hvad gør vi så? Så tager vi, hvis personen er deroppe af den høje stige, så kunne vi tage, ikke Chavez. Deroppe. Op med dig. Op i sikkerhed forhåbentligvis, eller i hvert fald til et bedre udsyn til, hvad der sker dernede. Ingenting. Okay. Så sender vi første damen ud her. Jeg er ikke også sikkert, der er at stå her. Vi går i Overwatch. Overwatch. Okay, så sender vi, hvis han virkelig er derovre, så sender vi en på en dash der. Sådan der. Og ham her også afsted. Og så er det faktisk bare Chavez. Fuld sprønt. Okay, to sectoids. Det burde vi kunne tage rimelig let ud. Ej. Ja, okay. Hvor blev hans ven af? Han står der et eller andet sted. Okay, han står deroppe. Han kan... Ej, vi skulle have flyttet sniperen deroppe selvfølgelig. 93%! Den tager vi. Sådan der. Ja, tak. Okay. Så tager vi første mand. Derud. Ja, tak. Du kan tage et skud på ham. 32. MC! Oh yeah! Vi klarede den. Oh man! Scary. Hjem til basen. Og vi lander sikkert i vores hangar her. Nice! Kan vide, det må have givet nogle forfremmelser, det her. Lad os se. Saki fik ikke nogen, men han blev wounded. Oh no! Alle blev bare wounded, mand. Nej. Det er vores healer, det ikke? Jo, det er. Det er vores support. Allow medikits to be used 3 times per battle. Åh, den er god. Allow 1 additional use of smoke grenades each mission. Nej, det er helt klart. Du er vores healer. Okay, Chavez er blevet opgraderet. Disabling shot allows the sniper to fire a shot that causes the target's main weapon to malfunction. Okay, det er meget godt til disabling. Scanning device that when thrown creates a new source of vision for 2 turns. Åh, den er god. Og så har vi Madassa. Jeg ved ikke, hvad du blev. Blev du vores nye support, Madassa? Tror jeg. Floater. Okay. Det er de der, der kunne flyve rundt. Floater corpses, sectoid corpses, thin man corpses og weapon fragments. New facility available. Each workshop adds 5 engineers to our staff. Okay. $200. Yes. Hey, ja, jeg ved det godt, mand. Det gjorde mig mega nervøse. De bliver ved med, at de siger, de watcher mig. We've suffered a number of casualties and haven't found suitable replacements yet. We need to start hiring additional soldiers through the barracks. De koster $10 at hire en soldat. Det er nogle billige soldater, mand. Jeg vil have nogle bedre nogen. Okay, de er... Åh, mand. Hele mit hold er nede. Vores supporter. Vores nye support. Loadout. Skal have en medikit. Sådan der.
Yes, yes. Chavez har sit udstyr. Det med, jeg ved ikke rigtigt, hvad bliver til. Doyle. Hvad har Doyle? Han har bare basic udstyr. Blev vores nye... Hvem var det nu, vi gav den der ting til at... Vi har ikke nogen af dem, der har den i hvert fald. Vi skal have den der disabler med, jo. Okay. Killian Doyle. Loadout. I stedet for granat skal du have en arc thrower. Yes. Og Tatiana fra Russia. I stedet for en granat skal du også have en med. Okay, så har vi de to. De har arc throwers. Og så Konstantin. Loadout. Jamen, det er fint. Du har en granat. Nice. Lad os se, hvordan går det med byg facilities. Laboratoriet er færdig. Generatoren. 37. Ej, vi kan ikke blive plus 30 plus 20. Vi kunne have bygget en termogenerator i stedet for. Det var lidt dumt. Vi kan også bygge workshops nu. Vi har ikke nok power. Det er stadig det der power, som jeg kommer til at disable. Det er sådan noget møg. Research. Beam weapons 3 dage. Yes. Og lad os prøve at kigge på vores panik i Kina, mand. Der er helt panik. Åh, der er mange steder, der er panik. Åh, nej. Additional uplink required. Det er altså ikke godt, det her. Nå. Okay, folkens, ja, det var slut på episoden. Oh man, der er ved at være lidt krise rundt omkring på kloden, men vi mistede ikke nogen soldater. De blev bare lidt såret, altså. Det går nok. Jeg håber, I har mod på endnu mere, og i hvert fald, jamen, så kan vi jo se på det i næste afsnit. I skal i hvert fald have tusind tak, fordi I kiggede med, og som altid, jamen, så må I passe rigtig godt på jer selv, indtil vi ses igen. Hej, hej!